på YouTube. Hvor hvis at jeg har fået lavet med min skærm. Jeg har gjort sådan, at jeg også kan spille på den her skærm, og bare kan jeg sidde og uploade på den der. Jeg sidder med en liste derfor. Og det jeg også vil fortælle jer, det er, at nej, I ser ikke mit ansigt. Det kan være, at vi kommer til at se det senere i livet. Ja, men ja, og jeg har fundet ud af, at Shark Game computeren der, det bliver ikke den, det bliver en anden Vision computer. Det er den, som The Callipo har. Ja. Han er dansker. Og den koster, der er intet fragt i den, det er så rigtig dejligt. Den koster 5.900, cirka 6.000. Ja, og jeg har også fået lavet den der, så derovre i stedet. Deroppe. Det var bare alt for den gang. Hej hej.